Hej, lille pige. Hej, pige. Hej, pige. Politihundevalpen Esther er nu 12 uger gammel. Dygtig pige. Sådan. Vær sød ved hendes storebrød. Vi ses. Hendes ejer Søren kan blive den første hundefører i årevis, der får lov til at bruge en chefer af hundkøn på patrulje. Er du god? Kom, pige. I dag skal valpen Esther møde politiets dyrlæge for første gang, og hun skal stikkes. Lille babyhunde kommer der. Jeg har nogle spændende sager. Bestikkelseskager. Bestikkelseskager, ved du hvad det er til? Det tror jeg rigtig gerne. Det er ikke til dig, Søren. Nej, det er ikke til mig. Det er til en lille baby. Det skal jo være en dejlig oplevelse første gang. Ja. Og jeg tror, hun bliver en kendt pige. Bille, han er vores dyrlæger. Han er vores allesammens onkel, kalder vi ham. Altså, Bille, han vil sætte verden i stå for mig, hvis jeg får et problem med min hund. Og det er uanset, hvad tid på døgnet det er. Ej, hvor er det dejligt. Jeg synes, det er en rigtig god idé at få teori af politiet. Andre lande har jo masser af teori. Ja. Og det er jo bare et spørgsmål om holdning. Det er mere holdning, end, for det er lige godt. Se, det der skal ske nu, det er, at jeg finder en sprøjte. Ja. Og så nogle kombivacciner. Ja. Det skal vi have en sprøjte der. Fint pige. Jeg ved ikke, hvordan Esther reagerer, men de 2 andre, jeg har haft, de er i hvert fald skrædder som rigtige cheferhunde. De skal gøre, de piver meget af ingenting. De er sådan rigtig hystader på den måde, så det gør hun sikkert også. Jeg finder en sprøjte. Ja. Og så nogle kombivacciner. Ja. Fint pige. Søren er til dyrlægen med sin lille hvalp Esther, der skal have sin vaccine. Det opdagede hun ikke engang, for der er mad. Hun opdagede ingenting. Så sød er hun. Hun bliver god. Jeg håber. Det overrasker mig meget, for jeg tror faktisk ikke rigtigt, hun opdagede, hvad der ramte hende, da hun blev stukket. Chefen, hun er utrolig pivet og pyller, så jeg havde forventet, at hun ville blive stukket i vrel, men det gjorde hun så ikke, for hun spiste kiks. Og hun er meget madglad, så det... Det klarede du fint. Du bliver dygtig. Ja, du bliver dygtig. Den bemærkede dig overhovedet ikke. Nej. Det er fordi, den har tillid til dig. Tillid er det bedste. Det er det vigtigste, vi kan give den. Masser af kærlighed. Skal jeg sætte hende ud? Og det er rigtig konsekvens. Ja. Kan du have det godt, lille Esther? Ja, kan du have det rigtig godt? Vi ses om en måned, ikke også? Ja, det var godt. Et dyrlægetjek, når de ikke er ældre, det skal være en god og en rar, en sjov oplevelse, og det var det så også for hende. Så det kan kun gå fremad nu med det.